den her. De kan stå tiden om rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonien. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Kommer hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med. Forbi kolonien. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Okay, I har det, Frank. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja, godt klaret forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Hen over forbi kolonihaven. Der møder de. Nej, Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja. Vind